Hej, velkommen til episode 3 af vores lille serie omkring, hvordan vi får rengjort og klargjort vores MC til foråret. Og i den her episode her, der skal vi snakke om, hvordan vi vasker vores motorcykel. I de to foregående episoder, der snakker vi lige på, hvordan får vi rengjort vores fælge, og hvordan får vi rengjort for kædefedt. Det er det sådan lidt mere overordnet set, jamen, hvordan vasker vi resten af motorcyklen. Er du klar, Anders? Jeg er klar. Jeg er faktisk klar. Skal bruge. Jeg har to forstøvere slash skumsprayer med. Den ene er en skumsprayer, og den anden det er en forstøver. Hvis jeg starter herover med forstøveren, over i den her forstøver, der har jeg et produkt i, som der hedder Spritzer, som der er sådan en citrusbaseret rengøringsprodukt. Så man kan sige, lidt mere rengøringskraft er der i det her produkt her, end der er i en neutral sæbe. Så for eksempel hvis vi har mange insekter på fronten af motorcyklen, hvis vi har været ude og køre en god tur, og vi desværre har kommet ind i en regnby, og der virkelig sidder masser af skidt på motorcyklen, så kan den være en god idé at bruge allerførst. Jeg kan lige prøve at vise, hvordan man bruger den. Nu har jeg jo puttet den i sådan en forstøverflaske her, eller forstøversprayer her under tryk. Og jamen, altså, det fungerer simpelthen bare ved, at man sprayer den på de dele, hvor man gerne vil behandle. Om sommeren kunne det være insekter på fronten her, og på gaffelbenene her. Simpelthen bare over det hele her. Man kan sådan set også... Det kommer bare på som sådan en tynd væske. Ja, det gør ja. Det her. Man kan også godt putte det i en skumsprayer og skumme den på, hvis man gerne vil. Man kan putte den i en skumlanse, hvis man har sådan en til højtryksrenseren. Så på med den på alle de her dele her, og så sidder den simpelthen og opbløder det snavs, som der nogle gange sidder på, hvis vi har meget af det sådan lidt slemme snavs. Man kan også bruge det på fælgene, hvis man gerne vil det. Er der noget, man ikke må ramme? Nej, det vil jeg ikke sige. Nej. Det vil jeg ikke sige. Altså, det vigtigste igen også det her, når vi vasker på vores motorcykel, det er, at vi står i skygge. Ja. Og at cyklen den ikke er varm. Yes. Her der har jeg en skumsprayer. Jeg kunne også have brugt en skumlanser til min højtryksrenser. Men i den her skumsprayer, der har jeg Piste, vores neutrale skumforvask. Og den kan man lægge ud over igen. Lad os nu sige, at vi kun havde insekter på fronten og herude. Ja. Så kan det godt være, at vi kun havde lyst til at behandle med spritzer der, fordi det var der, den var meget beskidt. Så putter vi bare spritzer på der, og så putter vi Piste på alle de andre steder. Fordi det Piste gør, det er at opbløde det snavs, som måske ikke sidder lige så godt fast. Og årsagen til, at vi laver den her skumforvask her, jamen det er simpelthen for at sikre, at når jeg lige her om lidt kommer og spuler af med vand, at så får jeg fjernet så meget snavs, som der nogle gange sidder på motorcyklen som overhovedet muligt. Og det er bare simpelthen sørge for at få spredt det ind i alle kroge og kanter. Det er et neutralt produkt, så alt, eller det eneste det kan gøre, det er at opbløde det, som der sidder sådan lidt fast. Så hvis vi har noget, der sidder meget fast, så er det ikke sådan super velegnet til det, så tager vi spritseren her og putter på. Jeg kan sige, du undgår selvfølgelig at skyde det direkte ind i udstødningen og sådan nogle ting der. Ja, altså lige om lidt, så vil jeg nok, det kunne man også gøre først, lige sætte kludet ind i afgangsrørene. Ja. Sådan der, Anders. Og så har motorcyklen endnu skiftet farve. Nu lagde jeg mærke til, Mathias, du er ikke sådan rigtig kommet på sæde, og du har heller ikke rigtig kommet op omkring instrumenteringen og sådan nogle ting. Hvad er det med vilje, eller er det sådan... Nu er det ikke så beskidt der. Okay. Men jeg kunne også godt putte den på der. Ja. Jeg kunne også sagtens putte den på her. Okay. Det sker der ikke så meget ved. Nej. Så, nej, så der er ikke noget, hvad man ikke må. Det er lidt op til... Ja. Fuldstændig op til en selv. Ja. Og så skal man sådan have lov til at sidde der så lang tid, som det nogle gange kan, uden at det tørrer ind. Typisk sådan et sted mellem 1-3 minutter. Nu er de to produkter får lov til at sidde og hygge sig og opbløde alt snavset på vores motorcykel. Så nu spuler vi dem her af her, sådan så vi får alt det løsende snavs af motorcyklen. Jeg bruger en højtryksrenser, men du kan også godt bruge en ganske almindelig vandslange derhjemme. Det er klart nok. Har du lidt tryk på, så hjælper det selvfølgelig også lidt med rensekraften. Men jeg vil også sige, nu når vi arbejder på en motorcykel, og vi har sådan en meget åben cykel, så skal vi også være en lille bitte smule forsigtige med ikke at sprøjte sådan
for direkte eller for meget tryk ind på alle de her motordele her. Det er der ingen grund til. Nej. Så med lidt afstand på, så begynder vi stille og roligt at spule motorcyklen ned og spule snavset af. Nu er vi allerede et godt stykke hen ad vejen, fordi nu har vi fået fjernet størstedelen af det snavs, som vi havde på motorcyklen. Så vasker vi den her efter i en neutral shampoo uden voks. Det gode ved at vælge en shampoo uden voks, det er, at så kan vi selv bestemme, hvad for en lakbeskyttelse vi har lyst til at bruge på motorcyklen. Så jeg tager lige og putter noget i min spand, og så fylder jeg spanden godt op med en hård vandstråle. Er motorcyklen meget beskidt, så kan man med fordel bruge to spande, sådan så man har en spand med ren vand og en spand med sæbevand i her. Da motorcyklen her den ikke er fuldstændig pladet ind, så bruger jeg blot en enkelt spand med en mikrofibervaskehånd. Så vasker jeg fra toppen af cyklen af og ned. Og nu vi har med motorcykler at gøre, hvor vi har rigtig mange kroge og kanter, jamen så vil der være nogle steder, hvor jeg ikke rigtig kan komme til med min vaskehånd. Så derfor så har jeg sådan en særlig blød pensel hermed, sådan så når jeg kommer op til de steder, hvor det kan være svært sådan at komme ned igennem kurver og kanter, jamen så har jeg min pensel her, sådan så jeg lige kan komme til at berøre de her steder her. Særligt heroppe, kan I se, har vi rigtig mange kroge og kanter, og der kan I se, jeg kan ikke rigtig komme til med min vaskehånd. Nej, det er kun i overfladen, man kan få fat i der. Men det kan jeg, for når jeg har min pensel her, så kan jeg netop komme til at berøre de her flader her. Og det er sådan en meget, meget særlig blød pensel, den her. Og jeg bruger min sæbe i min vaskehånd, ligesom til at applikere sæben sådan lidt på overfladen, sådan så jeg også har noget, som der sørger for, at der er lidt lav friktion mellem overfladen og penslen, som jeg berører med. Så må man gerne bruge den, ligesom du gjorde her, direkte på display eller speedometer og sådan nogle ting derinde. Ja. Igen, en neutral sæbe, så der kommer ikke til at ske noget. Igen. Brug den sunde fornuft, arbejd i skygge på overflader, som der ikke er opvarmet af solen. Og så når man har vasket en passende overflade, så kan man gå ned i sin skyllespand eller ned i sin sæbespand og tage noget nyt sæbe med op på motorcyklen. Det vil sige, at hvis vi går ned i vores skyllespand, går vi selvfølgelig ned for at skylle snavset ud af vores vaskehånd. Nu har vi jo vasket det, der var mest beskidt på motorcyklen, altså fælgerne og bagsvingeren. Og vi har jo forvasket, så nu her, der burde der ikke være super meget overfladesnavs tilbage. Det bør bare være noget, vi kan fjerne ved en let berøring her. Er der nogle ting, du sådan undlader at ramme, må jeg sige? Så jeg har jo rengjort fælgene, yes. Så her så går jeg ud fra, at her der er jo sådan set rent nok, så jeg går ikke ind og rammer her. Ej, det er men det er klart nok, hvis vi begynder at vaske her, uden at vi har rengjort fælgene først, og så vi kommer til at ramme med vores vaskemedie på fælgene, jamen, så kommer det snavs, som der sidder på fælgene, det kommer ind i vores vaskehandske, og så er der en risiko for, at vi kan tværte rundt på motorcyklen. Yes. Og igen, når vi bevæger os herned, så kommer vi ligesom ned til også en masse kroge og kanter, hvor der er nogle steder, hvor vi ikke rigtig kan komme til, og der er penslen, den er bare endnu mere handy. Og den er igen super skånsom, så her der er der noget en masse blank sort, der er noget kulfiber, så vi får det ikke ridset af, at vi kommer og berører her. Og igen,
når vi bevæger os ned på motorcyklen her, så kommer vi ned til de her områder her, som der er mere beskidte. Og de her områder hernede, jamen det er gerne sådan nogle områder, som man bør vente med at tage til aller sidst. Yes. Så efterhånden, som vi kommer herned, jamen så skal vi ikke starte med en side her og vaske herned, og så gå om på den anden side og gøre det samme. For du kan godt se her, nu er mine fiber her, de begynder at blive beskidte her. Ja. Så med far for os at slæve snavset rundt og ris om på den anden side, så kan man sige, fra toppen af ned, og jamen, når man kommer herned til herover, jamen, så går man over på den anden side og gør det samme, og så tager man bunden til sidst. Alternativ, det er, at man har en handske, som man dedikerer til bunden af motorcyklen, eller til de områder, som der er særligt beskidte, sådan så man ikke tager snavset med op på de lakerede flader her. Kunne man bruge den her teddy glove, som man havde brugt til sin fælge? Kan man dedikere den også til det? Det kunne sagtens være en mulighed. Ja, det kunne okay. Yes. Mathias, nu er den her jo ny for dig, så du ved jo ikke, kan man sige, alle de beskidte steder, som der kommer på den, men med ens egen cykel, så tror jeg lynhurtigt, man lærer præcis, hvor er de udsatte steder henne. Ikke? Absolut. Altså, jeg kan jo se på den her ende her, at man kan sige, min forskærm, ja. Den går jo kun sådan lige hertil, ikke? Yes. Så alt det opkørsel, jeg får, det får jeg jo faktisk direkte ind på udstødning her, ja. Op til den forreste cylinder her, ikke? Ja. Også, ikke, som der er åben. Så her der vil jo sætte sig rigtig, rigtig meget snavs. Så det er jo her, hvor jeg måske kommer til at rengøre, hvad skal man sige, allermest på cyklen her, ikke? Og man kan også godt se, at den forreste cylinder her, den er noget mere medtaget end kan man sige, den oprejste cylinder, som du har længere inde på cyklen her, ikke? Præcis. Ja. Så man en god skrubber her. Og så kan man så sige, at hvis det er første gang, du skal det, du gør det her, så kan man så sige, at man kan gøre det rigtig, rigtig grundigt. Men så hvis du begynder at vaske din cykel så grundigt, som vi gør her, jamen, så vil man jo også opleve hen ad vejen, at de her områder her, som der måske lige i starten var lidt beskidte, at man løbende kommer i bund med dem. Men ja, lige den her, der er rigtig mange kringelkrog, og man kan lide det eller ikke også, ikke? Altså, der er virkelig mange steder, hvor snavset det kan gemme sig. Så kan jeg jo se ud fra de steder, man vasker. Man skal jo ikke gøre det, efter man er ude og køre en tur. Så er der jo ret varmt på mange af de her områder her, ikke? Ja. Så det skal være en dag, hvor den har stået i skygge og stået stille i en del timer. Det skal man nok regne med, ikke også, ikke? At det er sådan, det bør være, ikke? Ja. Hvad skal vi finde på med udstødning, Anders? Altså, du har jo lidt rygter om, at du måske vil skifte noget, ikke? Ja. Ja. Jeg har fundet noget, der siger... Der siger noget. Det, jeg har fundet noget, der siger noget. Så det skal nok blive sjovt. Ja, den her, jeg kan se, der er bare rigtig mange dejlige steder, hvor jeg kan gå og nuller og rode og alt sådan noget. Men altså, man kan godt se, det er svært at komme ind til nogle steder her, ikke? Det kræver ligesom penslen, der kan vaskehandsken altså ikke komme ind. Det gør det, altså. Det gør det altså bare lidt nemmere, at man kan komme ind i alle de her steder her. Selvfølgelig skal man så også huske på, at vand og så videre, det kommer jo til at samle sig herinde. Men det har jeg et trick til, hvordan I får det ud. Det skal jeg nok lige vise jer lige om et øjeblik. Så de her pivrør her, ikke? De er simpelthen, der er udgangen af dem, de er simpelthen så små, så jeg kan fandme nærmest dårligt stoppe en klud inde i dem. Det ved jeg i hvert fald på det andet, jeg har kigget på. Der er det sådan et, det er sådan et hul her. Ja. Så. Nå, nu giver jeg den lige en grundig spul her til sidst, så nu tænker jeg, nu vil jeg lige putte dem her i her. Og det vil jeg også bare anbefale jer, at I gør derhjemme. Smid lige en klud i potten. Der er endda også nogen, hvor I kan købe jeres MC-grej, som der sælger sådan en tud, man kan smide ind i, for at når man vasker den, der ikke kommer vand ind i. Ja. Den her, jeg kan se, der er bare rigtig mange dejlige steder, hvor jeg kan gå og nuller og rode og alt sådan noget. Men altså, man kan godt se, det er svært at komme ind til nogle steder her, ikke? Det kræver ligesom penslen, der kan vaskehandsken altså ikke komme ind. Det gør det, altså. Det gør det altså bare lidt nemmere, at man kan komme ind i alle de her steder her. Selvfølgelig skal man så også huske på, at vand og så videre, det kommer jo til at samle sig herinde. Men det har jeg et trick til, hvordan I får det ud. Det skal jeg nok lige vise jer lige om et øjeblik. Igen, afspulning. Fra toppen af ned. Og vi vil igen sagtens bruge havevandslangen til den her opgave her. Ej, det pynter lidt på, Anders. Ja, det gør det. Den bliver rigtig fin. Og ja, dem som der vil sidde derude og siger, men den her motorcykel, den var jo ikke beskidt til at starte med. Og ja, den var ikke super beskidt. Det er en motorcykel, som jeg sådan
forholdsvis lige har fået gennem en forhandler, så de har jo nok lige gjort lidt ved den inden. Men tag det her mere som metoden på, hvordan I skal gøre tingene derhjemme. Nu viste vi jo på den første video, hvor vi rengjorde fælgene, at vi sprayede den her vådforsegl skylle coating på fælgene først, så de fik den her vand- og smudsforvisende effekt. Det kan du også godt spraye på de lakerede dele, vil jeg sige. Ja. På din motorcykel. Plasten her også, for den sags skyld. Fronten her, gaffelben. Kulfiber. For at ligesom at give den sådan en vand- og smudsafvisende effekt. Vi kommer jo lidt senere hen i den her serie til at polere på nogle dele og give dem en keramisk coating, altså som der gør, at vores motorcykel den er nem at rengøre på. Men hvis du bare vil have det lidt nemt, en simpel måde at forsegle din motorcykel mellem vaskene, jamen så kan du bruge den her vådforsegler. Nu har jeg spredet den på stort set alle delene på motorcyklen. Så tager jeg min hotdogsrenser eller havevandslangen og spuler af igen, og så har jeg forseglet alle delene, og så kan I se, hvordan det hele kommer til at perle på overfladen af cyklen her. Se, hvordan det kommer til at se ud på fronten her. Det betyder jo også, at når der kommer insekter på her, jamen, så vil de heller ikke sætte sig lige så godt fast på motorcyklen. Og igen, herop. Og gaffelben og kulfiber, Anders. Ja, man kan jo godt fornemme, at vandet gider ikke rigtig sidde fast, og det der er så tilbage, det er bare nogle vanddrupper. Præcis. Ja. Og jeg har faktisk også sprayet på, sådan så jeg har ramt lidt motordele. Så Mathias, så kan man sige, at lige når du skuler, så kommer der sådan en mælkehvidt skær. Ja. Er det så, når man, kan man sige, ikke kan se det mere, så ved man, at man har skulet nok af? Ja, lige præcis. Det er fuldstændig korrekt. Sådan der. Så er der jo vand ud over det hele, og vand alle steder. Hvordan får vi lige det nemt af motorcyklen? Hæng på. Nu skal I se her. Ved min side har jeg fra australske Big Boy deres Blower Body, som der er en lille smart luftblæser, som filtrerer luften og opvarmer luften. Sådan så det er nemt for mig at blæse alt vandet af min MC. Ikke nok med, at jeg kan blæse det af alle de her store steder, men jeg kan også komme rundt i alle de her kringelkroge. Den her body her, den kommer standard, hvor at der bare sidder sådan et mundstykke herude for enden. To varianter med en, der følger med. Jeg har så sat det her hose pack kit på, hvor der er så den her strop her, sådan så jeg kan have den hængende her langs siden, og så er der den her slange på, sådan så jeg kan gå sådan lidt mere frit og blæse vandet af. Og det er sådan, det er bare at sætte den til strøm, og så har man to muligheder, høj eller lav blæsestyrke. Slutter den på høj, og når jeg slutter den på høj, så vil slangen den også udvide sig og gøre sig en smule længere. Og så blæser jeg simpelthen bare motorcyklen ned fra toppen af og ned. Og det er for at undgå kalkpletter på, på motorcyklen efter det. Simpelthen. Thank you.
se. Det gik jo meget hurtigt og effektivt heroppe, altså det er super simpelt at få vandet væk fra alle de her kringelkroge, men endnu bedre er det faktisk, hvis man har en motorcykel, hvor at man har alle de her åbne dele her, ikke også, ikke? Herinde, der vil vi aldrig sådan komme til med et tørrehåndklæde. Men ved at jeg tænder her og blæser, sådan der, Anders, så fik vi blæst motorcyklen af, og vi fik fjernet 95% af alt vandet. Men derfor så kan man godt lige gå med en klud. Nu har jeg en af de her double twist i 40x40, som jeg også brugte, da jeg aftørte fælgene. Selvfølgelig ikke bruge den samme tørhåndklæde til fæld, som på den øverste del af motorcyklen, for ikke at krydskontaminere, som vi kalder det, for ikke at ridse herop. Men ellers så lige tage de steder, hvor der måske stadigvæk er en lille smule fugtigt efter. Vi har blæst motorcyklen, og nåede vi også i mål ved at give motorcyklen en vask. Og som altid, når det er, vi skal ud og køre på motorcyklen første gang, efter vi har vasket den, vær lige opmærksom på bremser, så lige for at køre lidt forsigtigt i starten, og ellers så er du good to go. Tak fordi du kiggede med i den her video, og følg med i næste video, hvor vi kigger lidt på, hvordan vi kan få noget af alt det her lakeret plast til at blive lidt pænere igen ved lidt polering. Og afsnittet lige efter igen, jamen der skal vi snakke noget coating af de her flader her. Og så var der også noget med noget sort plast, som vi godt kunne tænke os at få lidt pænere. Så der er masser at glæde sig til. Så hvis du ikke allerede har gjort det, så husk at like, husk at subscribe på kanalen. Og vi ses i den næste video. Hej!